Mor, så jeg har mistet Exxon. Marie. Astrid Exxon, goddag. Havde du en god rejse? Nej, det er lidt. Nej, det er Esse. Det er mit andet svenske plejebarn. Tager du ham ikke? Jo. Du kan hænge og komme på nær. Du kan svenske? Nej, men du er ikke min første svenske flikker.